Jeg hedder Simon. Jeg bor på Nørrebro, og det er min far, der drikker. Hej, jeg hedder Elise. Min mor er alkoholiker, og har drukket det meste af den tid, jeg kan huske. Jeg har ikke boet hjemme, siden jeg var 13, fordi min mor hun drikker. Nu må vi se, hvordan det går, om han kommer til at drikke, eller om han holder sig ædru. Det er det, jeg er spændt på. ...122.000 danske børn vokser op med forældre, der drikker for meget. Ja, skal jeg ringe på? Yes. Du giver mig drikketrang. Det har hun sagt meget ofte. I to programmer viser fire modige unge deres virkelighed. Jeg er jo altid bange for, at hun lige går død. Jeg prøver at være afklaret med, at han nok ender med at drikke sig ihjel. Svigt, skyld og skam fylder deres liv, og de kæmper for at stå på egne ben. Var det svært? I dette program møder vi Cecilie og Simon. Jeg kan aldrig vide, om han er et rulle fuld. Det kan jeg ikke. De unge står nu frem og viser, hvordan det er at være børn af de der forbandede fulde forældre. Paradoxalt, at jeg ikke kan forklare, hvad mit forhold til ens egen far. Men det er meget det der med, at altså, jeg står hele tiden i et dilemma, hvor jeg synes, han er skide irriterende, og jeg har lyst til at ønske ham hen, sådan, hvor Peder Grund, nu kan jeg seriøst ikke mere, far. Og så er der nogle gange, hvor man bare får den der altså, virkelig dårlig samvittighed, og tænker, hvordan kan man nogensinde ønske det om sin egen far? Det er det, jeg ikke sådan helt er afklaret med mig selv omkring endnu. Så hvis jeg bare går ind i sådan i seneste, så kan du bare se, altså så står der far, ubesvaret opkald, far, ubesvaret opkald, far, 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 far tre gange, far syv gange. Jeg bliver så irriteret over på ham, når jeg snakker med ham, hvilket gør, at jeg så kan ignorere, telefonen de andre dage. Men så alligevel, når jeg ignorerer telefonen, så når han har lagt på, og der tigger den der telefonsvarbesked ind, så tænker jeg også bare, hvorfor kan jeg ikke bare lige mande mig op og snakke med ham? Det kræver vel egentlig så lidt af mig, tænker jeg. Men når vi så snakker sammen, så føler jeg også, at det dræner mig for energi. Altså sådan, hvis jeg snakker med ham klokken 4 eller 5, så ringer han igen klokken 11:30 om aftenen. Endnu fuldere, endnu mere i vildelse, og så er det bare... Ja, tænker man, så er det lige meget, jeg tog. Jamen, jeg tror, vi var en meget sådan almindelig type familie. Altså, vi var jo, altså, ja, mor og far, og så tre børn, ikke? Og så blev de jo skilt, da jeg var omkring, ja, sådan 6-8 år eller sådan. Men det var jo stadig sådan, at vi boede i en uge hvert sted. Det går nok rigtig galt omkring, da jeg går i 7. og 8. klasse, tror jeg. Jamen, en gang, hvor jeg havde glemt min cykelnøgle til fodbold, hvor at, jeg så ringede efter min far, han skulle komme og hente mig i bil. Hvor at han sådan kørte op over kantstenene og... ind over sådan en, hvis man siger, at der er en indkørsel ind til parkeringspladsen, så kørte han sådan forbi den og ind mellem sådan nogle træer sådan for at hente mig. Og der kan jeg bare tydeligt huske, at jeg var så glad for, at alle mine venner var kørt, fordi at det var fuldstændig uforsvarligt, det han lå og lavede der. Og, ja. Og hvor jeg tænkte, okay, der er et eller andet helt mærkeligt her. Min søster, hun ringede til mig i går ved sådan en formiddagstid og fortalte, at hun er blevet ringet op af en socioassistent, der ligesom hjælper vores far hver dag, og at de havde fundet ham på badeværelset, hvor han var, havde faldet og slået sig og lå bevidstløs med frod om munden og krampet, så at han var blevet kørt sådan på traumacenter på hospitalet, og at de ikke rigtig kunne sige mere på nuværende, og at de ikke rigtig vidste, hvad der var sket med ham, men at det var formentlig rigtig alvorligt. Så lige pludselig sidder man bare og får en kæmpe klums i halsen, fordi at i går, der gad jeg ikke at tage telefonen, fordi nu ringede han igen. Og jeg tænkte bare, altså skrid nu. Kan du ikke bare,
altså, lad være. Og så lige pludselig så, okay, nu kunne det faktisk være, han er død, og så har jeg siddet og tænkt det der i går, hvordan kunne jeg nogensinde tænke det, hvorfor kunne jeg ikke bare tage mig sammen og tage telefonen, og så bare lige snakke med ham, så er det mindst det gjort det for en sidste gang. Altså. Jeg hedder Cecilie. Jeg er 18 år. Det er min far, der drikker i min familie, og det har han gjort, siden jeg var helt lille. Og det er noget, jeg aldrig har kunnet snakke med ham om. Hver anden tirsdag, der går jeg i tuba. Første gang, der var jeg rigtig nervøs for at komme derind. Hej. Hej, hej Cecilie. Og tænkte, ej, hvad vil folk tænke, når jeg går derind og kommer ud derfra? Men det hjælper, og man får ligesom øjnene op for, at man ikke er den eneste i verden, der har en alkoholisk forældre. Hver gang jeg nævner det nu, så bliver han bare sådan helt, det skal vi ikke snakke om, og det er ikke noget problem. Og sådan noget. Sige det til ham. Altså, hvordan jeg har med, at han drikker. Ja. Så jeg tror godt, han ved det, men jeg tror bare, han sådan lukker det ude, fordi det er nemmere for ham. Hvad tænker du, du vil have ud af at fortælle ham det? At han sådan forstår mig i, hvordan det har været for mig sådan altid, hvor han har drukket. Da jeg var lille, der tror jeg, han var sådan kvartalsdrinker. Det første, jeg kan huske, hvor jeg synes det var rigtig ubehageligt, det var, jeg kan altid huske, min far han lavede mad til mig, da jeg var lille. Det gjorde han ikke den dag. Så var jeg alene nede i gården, hvilket jeg ikke måtte være. Og så var han gået og bestilte pizza og satte sig på et værtshus og havde drukket sig rigtig fuld. I mellemtiden havde min mor og hendes veninde, som boede sammen, set mig nede i gården og var nede og hente mig. Og så kom jeg op og i bad, og så så de min far komme tilbage, og der var han plørfuld. Der kunne jeg virkelig mærke, at jeg synes, det var ubehageligt, at min far han var fuld. For det vigtigste, tænker jeg, det er jo, at du er klar på, hvilke behov og længsler og ønsker du har. Prøv at tænke på, hvad er det, du kan få ud af det med din far? Ikke med din drømmefar, men den far, du har. Faren er nu blevet udskrevet fra hospitalet og er hjemme hos sig selv igen, hvilket er virkelig dejligt. Ja, god aften, Simon. Det er far. I aften der vil jeg gå til i seng, og så er det også så... Hej. God aften, farle. Jeg bliver stort set altid vildt dårligt humør af enten snakke med ham eller aflytte en af hans utallige telefonsvarbeskeder. Fordi at det bare minder mig om, hvor tåget og altså sådan, hvor langt væk han er. Han planlægger, at vi skal en uge i sommerhus, men det er der ikke rigtig nogen af os, der har lyst til. Ja, der er ikke rigtig nogen af os, der kan holde ud og skulle være sammen med ham i en uge. Og vi ved, at vi tør heller ikke sådan rigtig tage ansvar for. Lige nu, der prøver vi bare sådan at holde ham hen hele tiden. Hej, Dennis. Hey, søs. Nå, jeg vil bare lige ringe og høre, hvad hedder det? Jeg har bare lige aflyttet en masse telefonsvarbeskeder fra far, så jeg vil bare lige ringe og høre, om du har snakket med ham for nylig. Nej, faktisk ikke. Han har også indtalt det. Far, men... Hvad tænker du omkring det? Altså, jeg tænker, der er ikke rigtig nogen af os, der har kan magt en uge, uanset hvad. Det er jo, vi skal jo slet ikke lege et sommerhus. Altså sådan, men, du tænker bare en dag, eller hvad? Ja, det er jo det, er nødt til. Jeg skal ikke ud og køre nogen steder med ham, hverken ofte eller i bil. Nej, det gider jeg nemlig heller ikke. Jeg fortalte ham ikke, hvornår jeg blev bachelor og fik overrækt bevis på CBS her i sommer, fordi jeg ville ikke angøre. Og det havde jeg det helt vildt dårligt med, fordi jeg ved, hvor meget det betyder for ham med sådan
med studier og sådan ting. Men jeg kunne bare ikke sådan, også fordi jeg på gymnasiet der. Der vidste mine venner det jo alligevel. Men på studiet har jeg ikke rigtig sagt det til nogen. Så det kunne jeg bare ikke overskue at tænke på. Jeg har aftalt med min far, at han skal komme op og besøge mig en weekend her i Aalborg. Jeg er super spændt, hvor han kommer. Ja, han har aldrig været i Aalborg for at besøge mig før, så nu må vi se, hvordan det går, om han kommer til at drikke, eller om han holder sig ædru. Hej far. Hvor langt er du? Ja, okay. Ja, hej. Han lød sådan fornuftig at høre på. Jeg håber bare, at han ikke har drukket. Han gider ikke at tage imod en fuld far. Der kommer han. Hej far. Hej Sille. Jeg har savnet dig, far. Jeg har også savnet dig. Det er vist Aalborg Akvavit derinde eller sådan noget. Ja, ja. Aalborg Akvavit. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er spritfabrik. Det er lige blevet solgt til Norge, til nordmændene, tror jeg nok. Der har været perioder, hvor han ikke har drukket så meget, men jeg kan huske, at han sådan altid drukket. Når vi cyklede derned, og jeg kan huske, at hvis vi kom for sent, så ville jeg ikke gøre det her. Nej. Selvom vi nåede det, inden bussen den kom. Ja. Det ville jeg godt nok ikke. Kan du huske det, far? Ja, jeg kan godt huske det. Med vi har stået nede ved bussen, hvor vi kom lige, som de var ved at læse ungerne. Så ville Cecilie sgu ikke med. Jeg blev ked af det, fordi så lige pludselig blev opmærksomheden rettet på mig. Og på hvorfor jeg kom for sent, kunne jeg jo ikke lige fortælle, at min far han stod for sent, på grund af, at han havde drukket eller et eller andet. Du var klar, at det betyder meget for mig, at du kom, ikke far? Jo. Jeg glæder mig så meget. Jamen, jeg har også glædet mig til at komme herop. Men det er også godt, at jeg kom lidt væk fra København og se tingene lidt anderledes. Det, jeg allermest skulle tænke mig at sige til min far, når jeg er sammen med ham, det er simpelthen, at jeg er så ked af, at han drikker, og han ikke passer på sig selv. Det er min lille lejlighed her. Værsgo. Tak skal du have. Og send lave den. Ude på skole. Ja, den skal jeg lige passe på inden. Tak for den. Ja, det er ikke noget at prale af, den går der. Nej. Det er det fandme ikke. Du ved, hvad jeg går til Tuba, jo ikke? Ja. Hvad laver I derinde? Vi snakker. Samtaler, ja. Ja, altså, jeg går i sådan en gruppe, og så hvis jeg har svært ved et eller andet eller sådan noget, så siger de, at det her, det har hjulpet for mig, og sådan. Det kunne være, det hjælper for dig også, sådan. Det er ikke sådan, I render at tage jeres eller hinandens bekymringer på jer? For sådan skal det jo heller ikke være. Det er ikke sådan, fordi vi har jo den der terapeut derinde, ikke? Ja. Så. Altså, alt hvad der kan hjælpe dig til at få det nemmere og alt muligt, det skulle da kun godt. Det skulle du da bare blive ved med. Jeg synes, han skal forstå, hvordan vi andre har det med det, og jeg ville ønske, at han ville stoppe med at drikke, så vi alle sammen kunne få det godt sammen igen. Tak for mad, far. Ja, selv tak for mad. Jeg synes bare, det er svært at få sagt de ord, fordi
Jeg ved ikke, hvordan hun ville reagere, hvis det var. Jeg tror bare, at jeg ikke bliver ked af det, fordi at det fylder så meget ind i mig. At jeg bare bliver ked af det, når jeg tænker på det nærmest. Men i dag der er det tirsdag, og min søster og jeg, vi skal over og besøge vores far nu her. Åh, mand. Nervøs? Jeg er lidt spændt på det i hvert fald i forhold til, at vi ikke har set ham siden. Han væltede der. Han havde haft rengøring i mandags. Okay, nå, det var meget godt. Ja. Det var, jeg havde en eller anden idé om, at det var helt sindssygt derhjemme. Hvor lang tid tror du, du kan holde ud? Jeg tænker et par timer eller sådan noget. Det er også, når man ikke kan komme ud, når vi skal, man er ligesom tvunget til at være indenfor, når det er så dårligt vejr. Ikke? Er du klar? Yes. Så får vi. Klar. Han forstår ikke, altså, hvor ondt det gør på os. Det er altså, de valg, han har truffet. Og den far, han er blevet. Og at vi, hvor ked af det, vi er over det. Og hvor, også, og hvor svært det er at håndtere. Vi har sagt det til ham mange gange. Men det er også bare svært at vide, om det overhovedet fiser ind. Nå, men så snakkede jeg med ham i går, så han så havde været syg. Er det rigtigt? Ja. Men bare det der så vanligt med at kaste blod op, eller der? Kaste op i hvert fald. Og nå, jeg håber, at han ser nogenlunde ud. Ready? Ja. Jamen, han er vel en enspænder. Alkoholiker. Altså, jeg ved ikke, det er svært at beskrive, hvad det er en slags, men han er jo en, der sidder derhjemme og drikker. Og ikke ligesom ser realiteterne i øjnene. Klar. Nej, jeg magter ikke rigtig med. Ja, skal jeg ringe på? Yes. Så lang tid i dag? Ja. Det er Ebbe. Ja, hej far, det er os. Så. Tænker du, at det er anderledes, når du kommer og besøger ham, fra når han er og besøger dig i Aalborg? Nej, jeg var også meget nervøs, når han kom. Men det viste sig, at det gik rigtig godt, fordi han var ædru. Mm. Det overraskede mig mega meget, at han kolde sig ædru en hel weekend. Yeah. Jeg havde en tid med min far, der var ædru, og min gode far tilbage, som havde tid til mig. Og det er jo den fulde far, du ikke er helt så glad for. Ja. Yeah. Men den ædru far, han er du meget vild med. Ja. Yeah. Så og det er jo han, du vil se mere af. Mm-hmm. Det er også derfor, jeg sådan er ekstra nervøs for at tage til København. Hvordan vil han være i sin lejlighed? Jeg tror, han vil drikke. Og det har han altid gjort. Jeg er bange for, at han ryger ud af den der gode periode. Mm. Og det så bare går galt. Yeah. Og jeg synes bare ikke, man kan forberede sig nok til det. Jeg synes, han ændrer sig meget, når han drikker. Yeah. Han bliver en anden person. Han reagerer på helt andre ledes måder. Hvis man siger noget til ham, så benægter han det bare sådan på en eller anden sur måde. Det er svært at acceptere, at man ikke har den far, man ønsker og egentlig har fortjent. Altså, hvis min far han bliver ved med at drikke, men at vi det mindste kunne snakke om det, så ville det nok være noget andet. Jeg ville føle, at jeg bedre kunne hjælpe ham. Jeg vidste, hvad jeg skulle gøre. Jeg vidste måske lidt nemmere, hvad han tænkte på, hvordan han havde det. Har du nøgler? Ja. Jeg
skal ikke sådan puske glorien på min bror og min søster, men vi bruger hinanden sindssygt meget til at diskutere omkring far. Det var opløftende at se, at han så meget godt ud. Det var godt, vi tog det over i hvert fald. Ja, det tror jeg. Man lige sådan klar lidt endnu, ikke? Jeg synes, der var en lille åbning sådan i forhold til at kunne snakke med ham om nogle af tingene, og hvordan, hvad det betyder for os. Ja, det tror jeg, vi bliver ked af det, ikke? Jo. Nogle gange kan man godt blive sådan, hvad snakker I om? Hvornår har jeg drukket for meget? Prøv at komme med nogle konkrete eksempler. Ja. Eller sådan. Og i dag var han bare sådan, ja okay, og hvem har sagt det? Han er stadig skeptisk eller sådan, ikke? Men det var en meget bedre samtale. Ja, end vi har haft tidligere. Nu kan det være, at han forstår det. Ja. Det, kan, at det her det kan være med til, at det vinder, men jeg gider ikke at forvente, fordi så ved jeg bare, så bliver jeg bare selv alt for skuffet og keder det over det. Ja. Så er der simpelthen pakket til, at jeg skal rejse til København og se min far, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg er spændt på, hvordan det går med ham, nu når han har en god periode, om han så drikker, eller hvor meget han gør, og hvordan han er, og sådan. Her er så en lille update fra København på tredje dagen, jeg er her. Så det er lørdag aften, og min far holdt fødselsdag. Men allerede inden min bror kom, var min far i gang med at drikke øl. Han tilbød min bror og de andre, om de ville have noget at drikke, og de fleste de sagde nej. Så drak han rødvin, så drak han øl. Hele tiden og her til aften, der kan jeg egentlig godt mærke på, om han er fuld. Og jeg kunne mærke det i nogle mange timer nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til ham. Jeg kan bare mærke på mig selv, at jeg er rigtig ked af det. Og jeg er rigtig, rigtig skuffet over ham. Men det hjælper ikke på sagen. Jamen, i dag der skal min brors søster og jeg så i Lincoln. Det gør nogle gode ting for mig. Det gør, at jeg sådan er mere afklaret omkring min far og, det, og mit forhold til min far. Alt det ligesom, der, altså peger kun i én retning. Han kan leve 10 år mere, men han kan også dø i morgen. Og så tror jeg bare, det er rigtig vigtigt for os alle sammen, at vi ligesom føler, at vi har gjort alt, hvad der står i, ligesom i vores magt for at hjælpe ham, inden at det sådan går galt. Hallo, hey. Har du fået nye sko? Ja, ja. Hej. Hej så. Kom indenfor. Tak. Og hvad skal vi snakke om i dag? Ved vi det? Ja. Vores far har altså faldet om. Han blev fundet liggende på badeværelset. Okay. Af hjemmeplejen? Af hjemmeplejen, ja. Okay. Ja, vi vidste faktisk ikke, om han var død eller levende. Ja. Det har været voldsomt, hva'? Ja, det var rigtig voldsomt. Det var også meget det, der vi har snakket om, ligesom, at man var afklaret, ikke? Og blive så afklaret som overhovedet muligt. Ja. Og så lige da Sofie, hun ringede til mig og fortalte det videre, så kunne jeg også mærke, ligesom Søren, det der med, at så reagerede helt kroppen bare, ikke? Og det chok der, det gjorde i hvert fald, at jeg fandt ud af, at okay, når det så sker, så bliver jeg godt nok ramt alligevel. Så vi kan jo snakke fra nu af, og jeg ved ikke, hvor længe om, at det sker en dag, og det gør det nok. Jeres far bliver ikke en gammel mand. Er I nødt til at veje, hvor meget vil vi gøre, og hvor meget skal vi levere? Og samtidig tænker jeg, pas på jer selv. Altså, det er der hele tiden med at finde sin grænse. Ja. Det er alkoholen, der styrer jeres relation. Det er alkoholen, der styrer, hvordan det kan være. Og I kan ikke leve om på det. I har jo et fantastisk samarbejde, tænker jeg, jer tre søskende imellem. Det er faktisk ret imponeret over. Det synes jeg er dejligt at se. Helt vildt. Det synes jeg er rigtig dejligt at se. Det er vi alle sammen stor glæde af. Ja. Åh, ja. Tak. Og du kommer hos Christine. Det gør jeg. Det har virkelig været godt. Pas på hinanden. Det skal vi gøre. Godt. Hej. Hej. På mange måder har vi nok godt vidst det i lang tid, men det er da stadig mega vildt svært at få at vide, at
at der er ikke noget, du kan gøre for at hjælpe din far, når du bare rigtig gerne vil. Jeg har tænkt meget på at få snakket med min far, og jeg er bare kommet frem til, at jeg bare ikke kan. Det er for svært for mig at få sagt det til ham, så jeg har besluttet mig for at skrive det i et brev til ham. Hej far. Jeg vil gerne fortælle dig, hvordan jeg har det, når jeg ser dig drikke. Det gør mig rigtig ked af det. I nogle situationer føler jeg mig svigtet, fordi det virker som om, at du vælger at drikke frem for at være sammen med mig. Og du vil ikke lytte på nogen af os andre, som ser det hele udefra. Jeg håber, du en dag vil du forstå min situation i det her og få øjnene op for dit problem og gøre noget ved det. Jeg tror på, at hvis du en dag ikke drikker mere, at du vil få et meget bedre forhold, fordi så er du den far, som jeg savner. Jeg håber, du tager godt imod det her brev, for det har været svært for mig at skrive det. Cecilie. Jeg prøver at være afklaret med, at han nok ender med at drikke sig ihjel. Han har helt klart truffet nogle rigtig dårlige valg. Nogle, der har gjort rigtig ondt på mig og mine søskende. Men selvfølgelig elsker jeg ham overalt på jorden. Jeg har taget nogle valg i mit liv, hvor jeg har sørget for, at han ikke skulle være en del af det. Og det berører mig helt vildt meget, når jeg sidder og tænker tilbage på det, om at jeg har kunnet tage de valg og været så. Jeg er på en eller anden måde følelseskold, men at jeg måske skal være mere afklaret omkring det, at det var måske for mit eget bedste. Selvom det kan være helt vildt hårdt at erkende, at man er sådan en røv, eller man føler, at man er sådan et røvhold.